Hej klokken. Det er første gang, I ser mig sådan rigtigt. Så hej, jeg er Clara fra Klarsing. I dag vil jeg gerne tale lidt om god og dårlig selvværd. Fordi jeg har lidt meget under dårlig selvværd hele mit liv. Og det er først for måneder siden, måske et år, at det langsomt begyndte at blive bedre. Derfor vil jeg gerne snakke lidt om mine erfaringer, så jeg måske kan give nogle råd med på vejen, som har i hvert fald virket for mig. Så hvis jeg kigger lidt ned, så er det fordi, jeg har en lidt dårlig hukommelse, så jeg ser lige mine stikord. Og den her video kalder jeg for Elsk dig selv. Det første råd er noget med soignering. Og nu ved jeg ikke lige, hvem du er og sådan noget. Men god soignering er bare alfa og omega. Det er helt basis for det gode selvværd. Og det er jo noget psykologisk med, at man føler sig ren og let, inden man har fedtet hår, og så får man også lidt fedtet hud, og det er bare, man føler sig jo ikke charmerende, og det skal man gøre. Så gå i bad, vask håret, barber ben. Der er ikke noget mere nederen end lodne ben. Og så er det hele taget bare nyd bad til nogle dage. Vælg lige at tage 2 minutter mere af det varme vand og sætte noget god musik på. Drik et glas vin imens. Ha' din kæreste med, hvis du har sådan en. Det er der jo nogen, der har. Ja, og bare... altså, det er virkelig nok det bedste råd. Soigner dig. Så er man også nødt til at lære at elske sig selv, og ikke mindst sin krop. Og det med at elske ens krop er jo noget af det mest avancerede i den her verden for en kvinde. /piger. Og det har taget meget lang tid for sådan at kunne se mig selv i spejlet og tænke, du ser ok ud. Din røv er faktisk fint nok i dag, og de bukser, de gør noget for dig. Så klæd dig ordentligt på. Køb heller en størrelse, der passer dig, end et nummer, du gerne vil have på, så er du nødt til at tabe dig. Men altså, for det ser også bare pænere ud. Og så start med at kigge dig selv og se, om har jeg nogle gode bryster, eller er min taille helt perfekt. Og så går jeg ind og tøj, der ligesom fremhæver det, du elsker mest ved dig selv. Eller i hvert fald det, du skal til at elske mest ved dig selv. Og så har jeg et punkt, der hedder forkæl for helvede. Og ja, du skal lære at forkæle dig selv. Om du så får lommepenge, eller om... det ved jeg ikke, om det er dine egne penge, du så bare bruger. Men husk at købe nogle ting, fordi altså... lidt body scrub og lidt makeup og... nogle nye reflekser i håret. Jeg ved ikke hvad. Men sådan noget, det hjælper bare på selvtilliden. Så gør egentlig meget af det, fordi... det er sgu dejligt at give sig selv noget. Det ved vi alle. Også der er alene på Valentine's Day. Men det skal heller ikke blive for lang en video. Og det bliver bestemt ikke sidste gang, at jeg vil blog og vlog om det her emne. Og i det hele taget, det har været hyggeligt. Jeg stiger meget. Ja. Så vil jeg bare sige god søndag aften. Jeg håber, I nyder den sidste fridag. Så hej.